Velkommen til quiz i en hornlygte. En lille hyggelig spørgeleg, hvor to hold af vidtige, dejlige mennesker dyster på fakta inden for et givet hovedtema. Og hvad det hovedtema er, det finder vi ud af lige om lidt, men tillader mig først at præsentere aftens fire deltagere. På min højre side, Hella Juf og Carsten Bang, mine damer og herrer. Og de skal dyste mod på min venstre side, Frank Vam og Rasmus Botoft. Og så sidder der en herre til min umiddelbare venstre side, og det er ingen herre hvem som helst. Han er nemlig Fakta Supervisor, mine damer og herrer. Carsten Wiedemann! Så er vi ligesom i gang. Som sagt, aftens spørgsmål ligger inden for et givet hovedtema, og det skal I forsøge at gætte nu. Og der er point til dem, der gætter, og I skal gætte ud fra en lille montage, som vi har lavet her, og I markerer ved klokken, når I gerne vil gætte. Montage, kør, go! Rasmus Botoft har markeret. København. København er ikke korrekt. Forkert gæt koster ikke noget, skal jeg lige sige. Bygninger af Christian den 4. Det er givet. Hvis du lige skærer bygninger af, så er vi kørende. Aftens hovedtema er nemlig, mine damer og herrer, Christian den 4. Så du får skudt point. Ja, der må godt applauderes. Christian den 4. Dejlig dansk regent. Ja. Tidligere. Som i øvrigt... det er rigtigt. Som i øvrigt er den danske regent som hvad? Har flest børn. Det kunne han egentlig godt være, Carsten. Havde klap for øjet. Det havde han også. Nu går det hurtigt her, Carsten. Flest børn. Ja, det er ikke et dårligt gæt. Og klap for øjet er også rigtigt, men vi giver kun point for det, der står på nu. Havde træben. Nej, han er da ikke træben. Åh, nej, vi kan lige godt gætte. Som overtog en bunende statskasse, men da han forlod, da han holdt op som regent, var den tom. Den giver vi point for, Carsten Wiedemann, fordi han formøblede nemlig noget. Men det var ikke det, der var svaret. Nej. Christian den 4. er den danske regent, som har siddet længst tid på tronen. 60 år, mine damer og herrer. Men lad os starte med begyndelsen i år 1577, da Christian den 4. kommer til verden, søn af Frederik den 2. og dronning Sofie af Mecklenburg. Og allerede 3 år efter besluttes det, at den unge mand skal være konge. Men det var jo ikke helt lige til. Vel, Carsten Wiedemann? Nej, det var det ikke, fordi Christian, den lille Christian, han var jo kun 3 år på det tidspunkt. Så han måtte have nogle andre til at underskrive den kontrakt, der var med adelen, en såkaldt håndfæstning. Så han fik 4 adelsmænd til at være formønder for sig og underskrive en håndfæstning, der lovede, at kongen kun ville regere i samarbejde med adelen. Mine damer og herrer, bronzevinder ved VM i Jeopardy, Carsten Wiedemann! Og inden vi hopper til selve kroningen, skal vi lige dvæle lidt ved fødslen i 1577. Hvad har Tycho Brahe med den at gøre? At han har sikkert lavet et horoskop. Åh, hvor hurtigt. Du skal huske at ringe på klokken. Han lagt horoskop. Og hvem for? Ja, for lille Christian. Ja, for lille Christian da. Da Christian den 4. er 11 år gammel, dør Frederik den 2., og det besluttes, at Christian som 19-årig skal indsættes som konge i Vor Frue Kirke. Dirik Fyring fra Odense lavede kongekronen. Og den ser vi et lille billede af her. Dirik Fyring. Dirik Fyring lavede dette pragteksemplar af en hård royal hat. Mm. Jeg læser op. Guld med emalje, taffelsten, perler og en samlet vægt på... Hvad tror I, den der knaldperle varede? Skal vi ringe? Ja. 2,5 kilo. 2,5 kilo, siger Frank Vam. 9 kilo. 15 kilo. Tak for kaffe. Ja. Jamen, gættet går faktisk til Frank Vam, både fordi han ringede først, og fordi han med 2,5 kilo var tættest på det rigtige svar, som var 2895 gram. Så får ikke Frank Vam. 300 gram. Stillingen er nu 3-1 til Frank og Rasmus. Jeg skal retfærdigvis sige, at jeg har en selv derhjemme. Du har en selv. Ja, for hovedpine af dem. Ja, rigtigt. Kronen er prydet med diverse figurer, og hvis man kigger rigtig godt efter, så er der på kongens krone over det ene øre en pelikan, som hakker sig selv i brystet, og vi ser den her helt tæt på. Kan I se pelikanen?
I midten der? Ja, du kan kalde det en pelikan. Mm. Ja, og så vingerne ud til siden der, ikke sandt? Så er der nogle pelikanunger. Ja. Nedenunder. Jeg vil også nærmere sige, at det er en kakadue. Pelikanen hakker sig selv til blods, således at blodet drypper ned på pelikanens unger. Mm. Hvorfor gør pelikanmor det? Heller? Fordi en konge altid vil ofre sit blod for sine undersåtter. Altså det symbolet. Det er et imponerende korrekt svar, Hella Juf. Det er fuldstændig rigtigt. Bravo. 2-3 er I nu kun bagud. Det er rigtig godt gået. Jeg kommer med et udsagn. I markerer ved klokken, når I vil fortælle mig, om det er sandt eller falsk. Er I med på den? Da Christian den 4. blev kronet i 1596, var en af gaverne til folket en ny natpotte til alle. Falsk. Det er rigtigt. Det er ikke korrekt. Ja. Til gengæld satte han noget op på Amager Torv, som folket kunne nyde godt af. Hvad tror I, han satte op der? På Amager Torv i København. En potte? Nej! Rasmus? Gratis vin. Gratis øl. Nej, gratis vin er fuldstændig korrekt. En lille hane ved siden af springvandet på Amager Torv. Christian den 4. stod jo som bekendt bag opførelsen af bydelen Christianshavn, og broen Knippelsbro er oprindeligt opkaldt efter rådmanden Hans Knip. Falsk. Nej. Sand. Det er flot. Christian den 4. har engang haft en svigermor, der hed Ellen Marsvin. Rasmus. Sandt. Det er sandt. Ja. Sådan. Marsvin. Eller Marsvin. Marsvin. Okay. Simpelthen dyret. Hvad troede du? Marsvinen fra Mars. Vi alle Christian den 4. havde også en folkeskolekammerat ved navn Bjørn Strus. Ej, det havde han. Ej, Carsten, bare markeret. Falsk. Det er rigtigt, det er falsk. Bravo! Han havde ingen folkeskolekammerat ved navn Bjørn Strus. Der var ikke noget folkeskole. Nej, det var ikke. Det var et dobbelt sandt eller falsk. Dårligt spørgsmål. Kalmarkrigen. Ja. 1611 til 1613 handlede om kontrollen med afgifter i Øresund, eller med handlen i Øresund, så kunne man altså ligesom få en masse penge skovlet ind hurtigt ved at kontrollere de afgifter. Den hiver han Danmark ind i. Går ret dårligt. 1625 hiver han Danmark med i 30-årskrigen. Går lige så dårligt. Og som du nævnte først, Rasmus, det rige, han overtog som bunede rent pengemæssigt, ser nu rigtig håbløst ud. Faktisk var han så skidt kørende, Frederik den 4., eller Christian den 4., at han gjorde noget meget uværdigt for en konge for at skaffe nogle penge. Prostituerede sig. Ja, det er ja. Type børn. Ja, de er lavet meget sammen. Det er et frækt bud, men det er ikke korrekt. Uværdigt for en konge. Ja. Hans, er ikke noget med hans pansætter Slesvig eller sådan et eller andet? Pansætter... Ja, han pansætter noget, vi har... Kronen. Ja, Frank Varm, det er korrekt. Han pansætter direkte Fyrings flotte kronen. 2,9 kilos kronen. 2,9 kilos kronen, den pansætter han nede i Hamburg. Det er en, der hedder Flemming Strus. Ja, det er Flemming Strus. Og han er nødt til at tomle derned. Han har ingen. Det går rigtig, rigtig skidt. Men under dette søslag... Må jeg godt lige spørge om noget? Kan det have sin rigtighed, at det var Erik af Pommern, der indførte Øresundstolden? Ja, det er rigtigt. Kan man godt få et point på det? Ja, det kan man. Ja. Kan man det, Carsten Ja. Lehmann? Ja. Jeg ved ikke noget. Jeg sidder bare der. Men apropos Erik af Pommern, så fortalte du der mig noget forleden dag. Ja, ja. Og hvis de kan gætte det, får de sgu også et point. Det gør de, ja. Endte han sine dage som konge eller som noget andet? Han er abdi. Oh, det skal jeg ikke sige. Erik af Pommern, hvad bliver der af? Han endte som noget andet. Han endte som noget andet. Hvad? Nå! Altså, var det en voldsomt derud? Nej. Smed? Ja, det ved jeg. Ikke smed eller noget. Noget til søs. Styrmand? Nej. Kaptajn? Ja, på det er noget mere. På det er en mere. General. Ja, pirat. Ja, jeg kan påhånd at officere og endte sine dage som pirat. Ja. Gud! Det var jo. Ja! Det er jo godt at sagt lidt tidligere, men jeg ved at stege. Det må jeg aldrig indrømme. Vi skulle lige så nærme os det, ja. Men jeg fik tidligere nævnt 30-årskrigen, og som del af den, så er der noget, der hedder Torstensens Fejden fra 43 til 45. Og her står Christian den 4. på et skib. Trefoldighed. Trefoldighed. Der står han på trefoldighed. Og der sker det ombord. Det er så tæt på indfoldighed. Stå der uden et øje på. Det er kun to fra. Men på trefoldigheden sker der det, at en svensk kanonkugle splintrer en del af Christian den 4. skib. De metalsplinter får han i øjet og bliver blind. Men så sker der noget med dem derefter.
Han gør nemlig noget. Han får vel det bedste ud af en rigtig lortesituation. Kan vi ikke sige det? Jo. Hvad gør han med de metalsplinter? Det er faktisk ret romantisk. Han får lavet et smykke, som han skænker sin dronning. Eller sin elskerinde. Som vi ikke lige kan huske, hvad hedder på nuværende. Men han får lavet et smykke, hvor de ligesom bliver... indgår i smykket. Ja. Jeg tror faktisk, det er nogle øreringe. Er det ikke en penisring? Det er nogle øreringe, som bliver... Ja. Men Hella Juf, jeg tillader mig at vinde mit lille pointsystem, for det var ufatteligt flot svaret. Nå, I er stadig bagud. Ja, ja. Jeg synes, I er klar, det er godt. Jamen, og det er nemlig elskerinden, han får dem til. Det er ikke sin kone. Nej. Det er Vibeke Kruse, der får dem. Lad os da runde hans ægteskab. Han bliver nemlig gift to gange, Christian den 4. Første gang med Anne-Katrine af Brandenburg, med hvem han får 6 børn. Og så igen med Kirsten Munk, Ellen Marsvins datter. Datter. Naturligvis. Med hvem han får 10 eller 12 børn. Og ægteskabet med Kirsten Munk er en smule speciel. Er det dig, der er i tvivl, eller er det ham, der var i tvivl? 60-40, tror jeg. Jeg er også lidt... Ægteskabet med Kirsten Munk er lidt specielt, for det er nemlig til venstre hånd. Hvad vil det sige? Husk at markere, Hella. Men altså, du er ret stærk i det, jamen, synes jeg faktisk. Altså, det vil sige, at det er jo sådan set et ægteskab på den måde, at... hvad er spørgsmålet? Altså, man kunne godt gifte sig med... Altså, selvom... Altså, det er jo ikke to ligestillede ægteskaber. Eller det kan du godt sige, det er. men det er for, at den kvinde, han får børnene med, at børnene ikke er bastarder. Så derfor så er det et ægteskab. Det var ret vigtigt dengang, fordi hvis man var født uden for ægteskab, så kunne det gå grueligt galt. To sekunder, Rasmus. Jeg kan godt forstå, at du også har lyst til at sige noget. Fordi alt kan jo du i den her... Skal vi lige lade Rasmus komme til bord? Jamen, det at være gift til venstre hånd, vil sige, han giftede sig med en, der ikke var adelig. En, der ikke var... eller adelig. Det er heller ikke helt rigtigt. Måske et mærkeligt ord at bruge adelig, ja, men... Eller. Du, det er mere end billedet. Det er billedet. Det har ikke haft træben. Men lad os sige, at spørgsmålet er stadig i spil, fordi I har været tæt på begge to, men I har ikke helt ramt rigtigt. Lad mig sige det sådan her, at et ægteskab til venstre hånd har en konsekvens for den i ægteskabet, som har bryster. Ja, og det betyder selvfølgelig, at hun ikke bliver dronning. Ja! Hella Juf, det er rigtigt. Hun bliver ikke dronning. Sådan. Hun blev til gengæld grevinde over Slesvig-Holsten. Ja, ligesom grevinde Danner blev grevinde, ikke? Ja. Meget fedt. Ja, og ligesom man bliver grevinde, når man ryger ud af kongehuset i dag, så bliver man grevinde, ikke? Af Frederiksborggade. Ja. Men der skete jo så noget, fordi han har måske tænkt, der er noget uldent ved hende her Kirsten Munk. Kan det være, han har tænkt? Jeg ved det ikke, nu gætter jeg bare, for det er længe siden. Ja, men hun var vist også en værre en. Ja, det var hun nemlig, for hun er ham utro med Rhingreven og Otto Ludvig af Salm. Ja. Men det han skulle vist også... Jo, og han var et... Han var også et huk. Ja, det her Han havde jo to øjne. Ja. Og det var meget store hænder. Ja. Men den utroskab tager rigtig, rigtig hårdt på Christian den 4. Så han gør noget virkelig, virkelig drastisk. Ja. Jeg tror, vi kan læne os tilbage. Nej, men det, der sker det, at han jo faktisk vælger at landsforvise Otto af Salbach. Otto Salbach? Nej, von Palm. Von Palm. Spændende. Jamen, det er der mange, der ikke ved. Det er ikke noteret. Det er historikere. Han, eller landsforviser, men han tager en god, han tager en kammerat til snak med ham. Og siger, at det er min dame. Hun kom med mig, hun skrider med mig, ja. Det er i hvert fald, hvad jeg har hørt. Jo, han er ikke noget ved Kirsten? Jo, Kirsten får jo... Altså, hun bliver sat... Hun bliver truet med at komme i... hun bliver truet med landsforvirret og Ribers og Blåtårn. Hun bliver tvunget til at danse sig ihjel. Gør han A. Spær hende ind i en tønde. B. Han placerer en kampesten. Om hendes hals. C. Han sender hende under øjne og stiller sig om bag ved Susanne ved næste parceremoni. Og skaber derved splid mellem hende og Gleager, som har dannet par siden han dumpede Samantha, efter hun var utro med Rasmus til gangsterfesten. Så stenen er korrekt. Lad os se, hvad klippet afslører. Til minde om den begivenhed sætter han så denne sten, man kan se, der står 1628 på den. Så han kan gå ud og sætte sig her og mindes
at han er blevet hanrej, og derfor kalder vi den også hanrejstenen. Ja, det er smukt. Ja, hun har da virkelig haft humor, altså. Ja, det må han da have. Han er da... Nå, men i stedet for at slå hende ihjel, så sætter han en sten og gør det offentligt, eller... Ja. Han har da været... Det vil jeg sgu også gøre. Eller... han forbyder noget, Christian den 4., i forbindelse med hendes utroskab. Fordi, og det kan være, ikke gætte det han udefra... Forbyder noget. Han forbyder noget. Nu skal I høre en lille sætning, og så skal I gætte, hvad han forbyder. Og det har noget at gøre med hendes utroskab med Ringgreven og Tulludvias salm der. Ja. Og I skal se, om I kan gætte det ud fra denne sætning. Hun dansede og legede jul og gjorde sig lystig med Ringgreven, mens vi lå for fjenden og blev skudt i armen. Han forbyder noget. Det er simpelthen så... det er en rigtig hyggelig ting, han forbyder. Han forbyder måske dans. Han forbyder fester. Du er tæt på. Han forbyder... Hula hopring. Ja, blandt andet. Det har noget med jul at gøre. Ja, han forbyder gaver. Gløk. Alkohol. Han forbyder dans og juletræ. I får sgu pointet, og bringer jeg dermed i front, for Christian den 4. forbyder nemlig juleleje. Nå. I 16. Og det er derfor, det hedder juleleje. Ja, ja, den er meget sjov. Han forbyder juleleje. Og det gør han faktisk, ja, og godt humør generelt året efter, kan jeg se på det. Det lyder som sådan noget... Meget restriktiv fyr. Ja. Og julelejen var faktisk lidt spændende, så det skal vi lige dvæle lidt ved. Fordi dengang havde Karle og piger jo ikke rigtig mulighed for at komme hinanden ved på samme måde, som man har i dag. Der kan man jo nærmest bare dyrke sex. Ja. Altså, hvor man har lyst til. Ja, præcis. Men dengang var det ligesom lidt... Eller man er ikke her, men alle mulige andre steder. Du siger lige til først, ikke? Men juleleje dengang havde en del seksuelle undertoner. Ja. Og det brød Christian den 4. sig ikke om. Kan I gætte, hvad julelejen Trille Julekage gik ud på, når jeg nu lægger vægt på ordene seksuelle undertoner? At Trille Julekage? Det involverer et bord. Det er noget med, at enten er det alle karlene, eller så er det alle pigerne, der ligesom bliver lagt op i sådan skulder mod skulder hen over bordet, og så bliver det andet køn rullet hen over af de andre. Noget i den retning. Ja, det lyder rigtigt. Det er rigtigt. Det er sådan, det er vi har faktisk, gjort det selv. Ja. Eller... Hvad var det sidste, undskyld? Nej, men altså, ja, det er noget i retning, men det er en anden form for fysisk berøring. Man ligesom... Så man triller hen over hinandens kroppe. Man triller hinanden kroppe. Hen over hinanden, ja. Jamen, det er fuldstændig rigtigt, og det er nu uafgjort, fordi det er... Så tog man, i det, jeg har læst, tog man en karl og en dame og lagde dem oven på hinanden. Og ikke nok med, at de ligesom bliver knuppet, så er det jo også bare... Ja, ja. Det er ligesom alles hænder. Ja, ja. Så det er måske 60 hænder. En sensitivitet. Og det er mørkt, og ingen ved rigtig, hvor hænderne er, og hvor de skal hen. Det er jo pisse frækt. Det er virkelig... Jeg synes, det er virkelig liderligt. Ja, det er det. Men på sådan en virkelig fed måde. Ja, men på sådan en swinger, lækker swinger-måde. Ja. Men det er dig, der... Ja. Nej, det ved jeg ikke noget om. Citatrunden. Jeg giver jer noget af et citat, som Christian den 4. har sagt, og derefter er det op til jer at færdiggøre det. Og her skal man ikke markere hurtigt ved klokkerne, der er nemlig et citat til hver. Skal vi starte hos Rasmus og Frank? God idé. Jeg er gammel og stiv, og duer ikke længere til landkrigen. Derfor. Og det er et svært citat, det kan jeg godt sige. Jeg er gammel og stiv, og duer ikke længere til landkrigen. Derfor. Sejler jeg. Så tit jeg vil. Og ingen kan stoppe mig. Og ingen kan stoppe mig. Dag og nat. Morgen og aften. De er jo inde på noget af det. Ja, jeg sgu. Derfor. Nej, for han sejler nemlig. I får et halvt point. Derfor går jeg med flåden, for at efterverdenen kan se, jeg mente det ærligt med. Og så det sidste ord, hvis I giver mig det. Forbuddet af julelejene. Nej. Med løg på. Med fædrelandet. Med fædrelandet, som er mit. Det var det næste. Som er mit, det sagde han ikke, men det gør det ikke grimmere, i hvert fald, synes jeg. Den var svær. Ja, det var det. Var lidt, nu er vi over hos Rasmus og Hella. Dag og nat. Det er Carsten. Carsten, han hedder Carsten. Ja, undskyld. Carsten og Hella. Gud har endnu levnet mig liv og styrke nok til at kæmpe for mit folk så længe. Så længe jeg står her på så, disse... Så længe jeg lever. Så længe mit hjerte slår. Til igen, ja. Gud har endnu levnet mig liv og styrke nok til at kæmpe for mit folk så længe... Så længe det har... Altså, det er noget med folket. Det relaterer sig til folket, ikke også? Jo. Kan du sige... Eller folket definerer folket.
Du er den deltager, vi har haft, som har diskuteret mest med sig selv. Ja. Så længe folk står bag mig... Så længe skuden kan gå. Det var stort set rigtigt. Var det det? Så længe folk står bag mig. Så længe enhver vil gøre sin pligt. Ja. Godtager vi den, Carsten Wiedemann? Carsten Wiedemann har talt! Det er... I er nu altså, i front et... med 10. Og så et til begge hold. Et lille citat mere. I ringer med klokkerne, når I gerne vil svare. Gælder om at være hurtig. Fordi han havde jo et valgsprog, Christian den 4. Han sagde jo på latin, regna firmat pietas, på dansk, fromhed, styrker. Rigtigt. Sjælen. Nej, sig lige rigtigt. Men også noget andet. Rik. Altså, rik. Ja, han lavede ikke rigtig citater, han røvlede mere bare sådan derudad. Nej, men hvad var det første ord? Rik. Regna firmat pietas. Rik, altså, riks betyder konge, regna betyder dronning, eller rik, altså... Så fremmede styrker, Hella. Kongedømmet, kongeriget. Rigerne, det går ikke. Hvor går det godt derovre. I er rigtig gode. I var ikke gode. Vi hopper nu til en lille runde, som helliger sig Christian den 4.'s store trang til at bygge. For godt nok kørte han jo Danmark økonomisk i sænk, men vi kan også takke ham for nogle af de allerpraktiske bygningsværker, som står i København og Danmark generelt. Her ser vi rundetårn. Påbegyndt i 1637, afsluttet 1642, måler 34,8 meter fra gade til udsigtsplatform. Entrépris, 25 kroner for voksne, 5 kroner for børn. Andre detaljer, tjek hjemmesiden. Hvorfor er der ikke trapper? Fordi man skulle kunne køre op med vogn. Og hvad skulle man køre op? Hvad man skulle køre op? Altså, karret. Handicap. Ja, karret. Kongens karret. Kigger der. Handicappet er et godt bud. Carsten Bang, han cementerer jeres rigtige svar, for rundetårn var jo, som bekendt, et observatorium. Nemlig, så man skulle ligesom køre tunge astronomiting derop. Nu skal det handle om en anden af Christian den 4.'s prægtige bygninger. Spørgsmålet er, hvor denne herre, vi skal se nu, sidder, og hvad han laver. Held og lykke til begge hold. Den, ja, se, Sejstøen, han sidder du skal nok få lov at svare. Ja, Gerling. Se, jeg tog en kvart. Se, jeg tog. Plus. Hella Juf, hvad vil du svare? Jeg siger, det er på Børsen, og de sidder og handler om et eller andet. Du får i hvert fald point for Børsen. Det er fuldstændig korrekt. Det er herren, vi så, var overvekselier, kaptajn Hjelmhof. Han styrede ligesom handlen med børspapirerne. Det var det, halvdelen af datidens rytteriet. Vi har et lille klip mere, for vi har lavet det. Så jeg tænkte, det skulle være spild ikke at vise det. Spørgsmålet er, hvad de her vekselerer gør, når dagen er omme. Så fejrer de nemlig deres gode vekselerdag, hvor de har gjort vekselerting med noget. Spørgsmålet er, hvad? I får valgmuligheder, inden vi ser klippet. Laver de gymnastiske øvelser for at få blodet tilbage i benene? Kaster de papir efter hinanden? Det ville være fedt. Eller fejrer vekselererne en dejlig dag på Børsen med at spise lagkage uden at bruge hænderne? Er det det? Ja, det er valgmulighederne. Kaster de papir? Siger du det? Jeg troede faktisk, de lavede papir. Ja. De kaster papir. Frank Vang? Du får et rigtigt svar. Lad os se, hvordan det ser ud. Yes. Det er derfor, det kommer, det der med at... Jeg synes, jeg er sjovt. Ej, hvor er det godt. De kaster ikke engang papir op i luften, de tyrer på kugler. Ja, de kaster det efter hinanden, du. Prøv at se ham, der kommer rundt deroppe. Hvor er det godt. Det er sødt. Han fik egentlig i bæret der. Er I friske på en sand eller falsk runde mere? Det er en god måde ligesom at hive på nogle iskemanjer lidt op. Og det her det er en god måde at få hentet nogle hurtige point på. Ja. Christian den 4. havde en vandtæt klap, som han satte over sin rigtige klap, når det regnede. Hella? Det er falsk. Det er falsk. Det er rigtigt. I bringer jer yderligere i front med han satte den inden under. Christian den 4. havde et stereoanlæg. Falsk. Eller i hvert fald en afart deraf. Sandt. Jeg fornemmer, I var lidt uenige. Jeg hører afart, det er klart. Der falder brækkerne på plads. Ja. Jeg er ked af at trumfe, men det ser ud til, at Rasmus han kan bidbringe jer et point til jeres pointkur. Sandt. Kan du forklare, i hvad form? Nej. Sådan her. Eller... Han har et dobbeltkor. Så man sådan noget. Altså, kor herover, kor her. Jeg ved, hvad han havde. Sådan noget. Han havde et kor et sted, ja, men han sad selv et andet sted. Men hvordan gør det til et stereoanlæg? Det var ikke Ekkodalen. Det var op på Frederiksborg Slot. Der var der sådan nogle hulrum i væggene. Eller under væggene. Det synes jeg er inde på noget af det rigtige. Ikke Frederiksborg Slot. Nej,
Vissevasse. Nej, nej, men et af slottene er Vissevasse. Nu kalder man det Rosenborg. Ja, ja, ja. Det er rigtigt. Ja, på Rosenborg. Men der havde ja. Nemlig ja, nogle luftkanaler, som gjorde, at der kunne sidde et band, eller et orkester. Band. Men så sad de nede i kælderen, og så fjernede man fliserne i gulvet, og så kunne de sidde og nyde musikken, uden at kigge på det, ja, lige præcis. Så den får du sgu for. Ja. Godt gået. Meget flot. Meget flot. Når man skriver Christian 4 som de sidste to ord i en sætning, altså Christian og så et firtal, så tæller det punktum, man sætter efter firtallet, også som punktum for sætningen. Det er sandt. Så man behøver altså ikke sætte to punkter? Nej, to punkter. Ikke noget ved Christian den 4. Det er rigtigt, Carsten Bang. Når kong Christian deltog i arrangementer, hvor kongesangen blev afsunget, sang han konsekvent, jeg står ved højen mast. Falsk. Fordi han synes, det var ikke skrevet på det tidspunkt. Øj, Carsten Bang, du får to point. Den var nemlig ikke skrevet på det tidspunkt. Vi er nu nået til det sidste spørgsmål i denne omgang quiz i en hornlygte. Nu skal vi se et billede af en mand. Og bagefter skal I fortælle mig, hvad denne mand har med en af Christian den 4.'s bygninger at gøre. Bum. Frank Vam. Det ved vi ikke. Nej. Det var fuldstændig korrekt. Det er et flot svar, men det er ikke helt korrekt. Vil I have valgmuligheder? Han har som minister siddet i en af de her bygninger. Han har kørt ind i en af dem. Ja. I kredser om noget af det rigtige. Nu får I sgu lige valgmulighederne. Vil I ikke have den først? I en periode jo et forhold til en ældre dame i Nybroder. Som, ja, det er muligt, at jeg lige har set det. Men, eller lægger ind med den viden. Men han har nogle vilde år. Han. Ja, hvor han giver den gas i Nybroder. Ja, ja, og jeg tror på mange måder, der var han glad for, at man kunne opdage det med betonklodsen. Fordi det var jo et skalkeskjul for de forfærdelige ting, der skete i Nybroder i den periode. Har han hvad med en af Christian den 4.'s bygninger at gøre? A. Han er stadig indehaver af folketingsrekorden i det interne motionsløb Kastellet rundt i plus 105-kilos-klassen. Han har livstidskarantæne fra Børsen. Han har som en af de få ikke-kongelige fået dispensation og er blevet gift i Holmens Kirke. Han har livstidskarantæne fra Rundtår. Jeg er ikke færdig. Han er gift i Holmens Kirke? Nej. Er han student fra Sorø Akademi, som Christian den 4. oprettede i 1623? Eller ja, har han engang fået et håndjob på Regensen? Håndjob? Okay. Det er jo lidt inde på noget af det, jamen, du var inde... De to begivenheder falder jo sammen. Det er meget interessant. Det var jo en... Jeg aner ikke, hvis du har fået et håndjob på Regensen, men han er fra Sorø Akademi. Og det giver, lad os sige, 3 point, Rasmus Botoft. Men så minus. Det var rigtig flot. Der er desværre ikke flere spørgsmål, men hvor har begge hold klaret det godt? Men et hold har jo klaret det lidt bedre end det andet hold. Så jeg synes, vi skal give en hånd til aftens sølvmedaljevindere først. Mine damer og herrer, med 14 rigtige svar, Frank Vam og Rasmus Botoft. Og aftens vindere med 17 rigtige svar, Hella Juf og Carsten Bang, mine damer og herrer. Det var det. Tak for i aften. Vi ses om en uge.